Jeg valgte DTU Board Education, fordi jeg var på udkig efter en innovativ bestyrelsesuddannelse med et internationalt udsyn. Jeg havde hørt rigtig godt om uddannelsen i mit netværk, ikke mindst fordi, at man fra første dag får hands-on i bestyrelsesarbejdet ved, at man får tildelt en startup. Det, jeg har lært af at deltage i programmet, det er, at jeg har fået en afklaring om, hvor og hvilke virksomheder jeg kan skabe værdi, og med hvilke kompetencer jeg kan sætte i spil i en bestyrelse. Derudover så er jeg blevet opdateret på alle de nyeste trends inden for bestyrelsesarbejde. Jeg har også lært rigtig meget omkring startups og hele investorverden, og det har været mega berigende. Det råd, jeg har til kommende deltagere, det er, at man skal kaste sig ud i det, hvis man brænder for at arbejde i det strategiske felt, og hvis man har lyst til at få en masse ny viden og komme på en vild personlig rejse.